store julekalendersucces på video. Familien Andersen! Oplev de 24 afsnit på én video. Nu vandrøret er sprunget igen! Man skulle tro, I havde nisser i huset. Det er gas- og vandmesteren. Goddag. Der er én jul i familien Andersens liv, som ingen kender noget til. Vil det sige, at sidst I holdt var for 19 år siden, ja. Andersens julehemmelighed nu på video. Helvede, Patter, så er den der røget. Fjot i fjot. Natural. Not too perfect. Full and curly. It has to look like you want to touch it. Hvad er smukt hår? That's easy. Smukt hår er et spørgsmål om smag, men hvordan du får det er et spørgsmål om facts. Det starter med sundt hår. Pantenes Pro Vitamin B5 formular styrker håret ved roden, mens plejende egenskaber dagligt beskytter det, så det holder sig smukt. Hvad det end er. Long hair is great. What? Short's good too. Mm, that's better. Få smukt hår. Begynd med sundhed. A touch of gospel. 15 af de bedste popsange med den store gospelstemning. A touch of gospel. Køb den til en, du holder af. Cheery corn, cheery oats, cheery rice and wheat. Cheery four green Cheerios, cheery good to eat. They're nutritious and delicious Cheerios, so good to eat. Der er fire slags sunde fuldkorn i hver en pakke Cheerios. Cheerios, so good to eat. If ever you want, I would do it for you. Juice. Danmarks mest vellydende gruppe er tilbage. Soul og R&B, der trænger ind under huden. Can We Get Personal? En CD til dig, der er kræsen. Sort er altid smart. Men ikke med hvide mærker efter deodorant. Ny Rexona Intensive Stick tørrer hurtigt og sporløst på huden. Og hjælper dig med at undgå hvide mærker på tøjet. Ny Rexona Intensive Stick. Den skulle du prøve. George Samfier. The Feeling of Christmas. Perfekte stemning til den smukkeste højtid. George Samfier ønsker alle en glædelig jul. Præsenterer igen årets internetjulekalender. Følg de tre funky fyre Slim Slam og Slum, julesildene Dit Datter Dut og Karatekongen Pensionistvend alle dage i december. Helt frem til år 2000. Jo tak! Og hver eneste dag kan du igen, ligesom sidste år, vinde masser af julegaver. Gå ind på jul.tv2.dk. Det er altså bare for frækt. Thank you.
tror, at han er død.